ultimate dream or the ultimate goal. The ultimate dream. 19 hits. Andreas Jonsson har 8 point mere. Altså ikke nogen trussel. Han er foran Hans Andersen. Truslen kommer fra Thomas Gollop, der har 5 point med her. Gollop må altså helst ikke få, ja, få mere end 1 point. 2 måske. Men altså Jonsson rød, Drymel blå, Tommy Tjek hvid og Gollop gul. Og vi skal altså helst ikke have hitsejr til Thomas Gollop, når vi nu skal have Hans Andersen briller på. Han kommer ellers godt afsted, Thomas Gollop. Hey, så var der lige ved at være styrt for Andreas Jonsson. Gollop kommer rundt om. Gollop foran Jonsson. Drymel træer. Altså fået sig kørt ind i varmen igen, Thomas Gollop. Hey, og så er der styrt her, var det Lukas Drymel. Ja, han oversat sig. Kører rundt om sig selv. Lukas Drymel er styrtet. Den skal vi lige se igen. Og det er jo ikke den eneste. Tommy Tjek er også nede. Og Gollop protesterer op mod dommer Anthony Steele. Ja, det er altså en ægte kørefejl. Jamen det er det, det er jo. Prøv at se, det kan godt være, men man må jo køre efter omstændighederne. Sådan er han. Selvfølgelig er den glat, ikke? Han vups, og så ryger han ned. Men der er han jo længe stået på tværs. Og Tommy Tjek er nødt til at køre udenom og ramler lige ind i airfensen. Men det er Drymel, der bliver udelukket. Det er altså forbi i aften for Tjekken.